Og det er ikke bare de private husholdninger, der bliver mere og mere glade for det økologiske. Flere og flere virksomheder er begyndt at tilbyde økologiske madvarer til frokost. Og det, hvis man gør det konsekvent, ja, så udover det smager godt, så det er ganske sundt, ja, så sparer det faktisk også naturen for tonsvis af affald. Nykredits kantine i København. 98% af den mad, som medarbejderne putter i munden her, er økologisk. Det virker mere sundt, det virker mere friskt. Der er alt det, jeg godt kan lide, simpelthen. Og sådan stort set ikke noget, jeg ikke bruger vokken. For 2 år siden valgte Nykredit at bytte den gængse kantinemad ud med økologisk mad med flere grøntsager. Det gør, at man er, man er mere glad for sit arbejde, og man ved, at man har et bedre produkt. Altså en renere produkt, hvis man kan sige det sådan. Ikke? Samtidig med overgangen til økologi skar kantinen ned på antallet af daglige retter, og man begyndte konsekvent at udnytte råvarerne til mindste stund. Og det bruger vi så til at bruge koge suppe på. Ikke? Vi bruger alle skrællene også. Også de små ender, vi har skåret af, det bruger vi også. Og det kan betale sig på affaldskontoen. Før i tiden smed Nykredits kantine 2.600 kilo madrester ud om måneden. I dag er det kun omtrent 1.000 kilo, der ryger ud. Det er godt for miljøet, men Nykredits primære mål med økologien handler egentlig om noget andet. I den situation, vi er i dag, dagens Danmark, så er det jo helt klart at kunne fastholde de medarbejdere, vi har, og ikke mindst kunne tiltrække nogle dygtige medarbejdere. Og når vi serverer den her slags mad, så mener vi, at vi er en attraktiv arbejdsplads. Sådan tænker stadig flere virksomheder. Godt nok er kun 2,5% af den mad, der bliver indkøbt til virksomhedernes kantiner, økologisk. Men det er ifølge Økologisk Landsforening 10 gange så meget som for bare 4 år siden. Og især finanssektoren har været hurtig til at tage økologien til sig. Økologisk mad er vel forhåbentlig sundere, og det er da dejligt, at jeg lige støtter økologisk. Det kan jeg godt lide. Fordi jeg selv forsøger at gøre det derhjemme også. Ikke? Selvom nogen godt kan savne de gamle, mere kødfulde og uøkologiske dage. Ja, man kunne nok ønske lidt, måske i nogle henseender mindre vegetarretter. En god hakkebøf med brun sovs vil ikke genere og få en gang med. Nykredits medarbejdere betaler 280 kr. Om måneden for daglig at kunne tanke op i den økologiske kantine.